Her sidder jeg med Lone Kastrufe. Det er en stor fornøjelse at interviewe, kan man godt sige, af verdensrapporterne, som har interviewet Messi og hvem det nu skulle være. Hvem er Lone Kastrufe? Det var et stort spørgsmål, vil jeg sige. Jamen, en dansk kvinde på 47 år, der kommer ned fra Sønderjylland, og som forelskede sig i Spanien, da hun var 18 år gammel, og endte med for 16 år siden at flytte derned, gifte sig med en spanier, og som ellers har brugt rigtig mange år og timer af sit liv på fodbold. Dels som, da jeg arbejdede i Dansk Boldspilunion 8 år, og senere på DR Sporten, og så de sidste 15-16 år på TV3. Ja. Og som du sagde, som omrejsende rapporter. Ja. Hvordan er det så at arbejde på TV3? Jamen, det er dejligt. Jeg er jo meget privilegeret. Jeg har et job med rigtig meget frihed, fordi hele redaktionen ligger jo i København. Og jeg har så min egen lille redaktion hjemme i Spanien, hvor jeg bor. Har jeg mit eget lille kontor, og der rejser jeg så ud fra. Man kan sige, at derhjemme, der foregår alle forberedelsestimerne. Men ellers er jeg jo meget rundt i Europa, og nu i verden også, fordi jeg dækker Formel 1. Så jeg rejser utrolig meget. Jeg har rigtig mange rejsedage om året. Og rejser som regel også alene, fordi selvom jeg arbejder sammen med en kameramand, så kommer han typisk fra København. Så det er et man kan sige, et lidt ensomt arbejdsliv nogle gange, men med masser af frihed. Jo. Og så er det store spørgsmål. Hvem er dit favorithold? Altså, da jeg var ung, der var det FC Barcelona, og det var der en helt klar grund til, og det var, at Allan Simonsen, som jeg var helt vild med, og nok også ret forelsket i, da jeg var helt ung, da han skiftede til FC Barcelona i 79, der flyttede jeg med, hvis man kan sige det sådan. Dengang var det jo helt anderledes i fodboldverden, man kunne ikke se alle de fodboldkampe, som man kunne i dag, så det var, man skal sige, mere legitimt på en eller anden måde at følge en spiller, for vi havde slet ikke det der forhold til klubberne, som unge mennesker har i dag. Så da han tog til Camp Nou, der fulgte jeg med. Men det, der så er sket i det her job, jeg har, som jeg har haft i mange år, det er, at når man så begynder at komme ud i klubberne, så holder man op med at være fan, men bliver glad for de klubber, hvor man bliver godt behandlet. Og Barcelona er rigtig besværlig nogle gange arbejdsmæssigt. Så jeg holder op med at være fan, men lægger mere mærke til, hvor de synes, eller hvor de behandler en pænt. Ikke? Men hvis nu du skulle være ærlig, og det skal vi jo. Ja, det skal vi jo. Og så, sige noget, ikke bare komme med noget plader, ikke? Men så vil vi jo gerne have, hvem er dit yndlingshold? Ja, men altså, jeg vil sige det sådan, det er den spanske liga, der er min yndlingsliga. Real Madrid måske? Og jeg holder meget af Real Madrid, jeg holder meget af Barcelona. Jeg holder meget af dem begge to, det ved jeg godt, men det siger folk, man ikke kan. Det kan man godt. Men lige i øjeblikket, der tror jeg, jeg er mest fascineret af Atletico Madrid. Og det har noget at gøre med det drive, de har, den energi, de har, den glæde, der er. Fordi man kan sige, at det, der sker både på Camp Nou, på Bernabeu og i øvrigt også i de store engelske klubber, det er, de er så forventet. De er vant til det bedste af det bedste hele tiden. Det at komme i Champions League, 8.-delsfinalen, det tager de for givet. Masser af ting tager de for givet, og deres fans sidder sådan her og venter på at blive underholdt. Når du kommer på Calderón, hvor Atletico Madrid spiller, der er så meget nerve. De er ikke så forventet med, at Atletico er med på verdensscenen. Og det forplanter sig hele vejen ned i klubben, gennem truppen, ud til fansene. Så det er et fedt sted at komme i øjeblikket. Yep. Hvordan er det at komme til Danmark og holde foredrag? Jamen, det er dejligt. Jeg elsker at komme til Danmark. For selvom jeg har boet i Spanien i mange år, så er jeg er jo dansker. Men man kan sige, at jeg er dansker, der bor på spansk i Spanien, ikke? Men det er rart at komme hjem. Jeg har rigtig mange venner i Danmark. Jeg har hele min familie i Danmark, spredt ud over hele landet, men specielt i Sønderjylland og i København. Jeg elsker at komme hjem. Og komme til Odense, det er jo øvrigt også altid en fornøjelse. Jeg var så glad, da OB var i Europa League, og vi havde den på TV3, fordi så var jeg herovre 4 gange på et halvt år. Det var skønt. Hvem er den største, du har mødt? Jeg vil nok sige, hvis nu, jeg ved, du har mødt Messi, det vil jeg nok sige, hvis nu det var mig. Ja, men det er også, nu har jeg så mødt ham så mange gange, og sådan er det jo altid, men jeg kan da godt huske første gang, jeg mødte Messi. Det var sådan en meget sjov oplevelse rent faktisk, for han var meget ung. Og det var, jeg tror første gang, det var det også første gang, det var den aften, han debuterede i Champions League. Og jeg kan huske, at jeg fik interview med ham, og han blev, når jeg kiggede på ham, kiggede ind i hans øjne, så slog han blikket ned og blev helt rød i hovedet. Så generet er han, og jeg tænkte, men herregud, jeg kunne være din mor, du behøver ikke stå og blive rød i hovedet, vel? Så det var første møde med Messi, og man kunne godt se, at han ville blive til noget stort, men det er jo klart, han var ikke på det tidspunkt den verdensstjerne, han er i dag. Jeg vil sige, da jeg mødte Pelé, der var jeg også selv noget yngre, end jeg er i dag. Det gjorde meget, meget stort indtryk på mig. Det samme med Beckenbauer, vil jeg sige. Nogle af de gamle Cruyff. Og så måske over alle, så
dem, jeg fulgte i 80'erne, hvor det danske landshold for første gang nogensinde kom til EM og til VM, der var det danske landshold jo også mine kæmpe helte, sammen med blandt andet Allan Simonsen selvfølgelig. Så det, at jeg nu er kollegaer med Jan Mølby, med Preben Elkær, har været det med Brian Laudrup, med Michael Laudrup. Peter Schmeichel også. De møder har været kæmpestore. Frank Arnesen. Hvordan er det at arbejde i Europa? Ja, hvordan er det at arbejde i Europa? Det er et godt spørgsmål. Man glemmer det faktisk nogle gange. Hvis ikke det var fordi, at det er så besværligt sikkerhedsmæssigt at flyve, som det jo er blevet, så tror jeg egentlig ikke, man næsten ikke engang tænker over det. Vel? Man skifter selvfølgelig sprog, når man krydser nogle grænser. Men det er mere, jeg har det egentlig, jeg tænker ikke så meget over, at jeg arbejder i Europa. Jeg tænker mere over, at jeg arbejder i fodboldverden. Og ser den sådan på en eller anden måde globalt set. Men det er da dejligt. Altså, det er et privilegie at kunne få lov til at rejse så meget i ens job, helt sikkert. Hvorfor har du valgt at arbejde med fodbold og så også Formel 1? Altså fodbold har jeg jo simpelthen elsket fra jeg var helt, helt lille. Og jeg begyndte selv at spille, da jeg var 9 år gammel. Og jeg var meget forelsket i en i min folkeskoleklasse, der var den bedste fodboldspiller. Og allerede selvom jeg kun var 9 år gammel, var jeg godt klar, hvis jeg skulle nå hans hjerte, så gik vejen via fodbold. Og så er det blevet hængende ved lige siden. Så på en eller anden måde var det meget naturligt, at jeg kom til at arbejde med det professionelt. Der skete så en masse ting lidt tilfældigt. Det var meget tilfældigt, at jeg kom ind og arbejdede på DBU, Dansk Boldspilunion. Og man kan sige, at det var så der min karriere inden for fodbolden startede. Det var lidt tilfældigt, men jeg var ikke så kun i tvivl, da jeg trådte ind ad døren der, at det ville nok blive hængende resten af livet. Og det ser det jo så ud til. Vi har et spørgsmål tilbage. Yep. Mm-hmm. Ja. Her til sidst vil jeg lige sige tak, fordi vi har, det, som sagt, det er en stor fornøjelse at interviewe. Hvordan ser fremtiden ud for dig? Måske skal du dække nogle andre sportsgrene? Eller, ja. Jeg må sige, at Formel 1'en kom jo ind i mit liv sidste år, fordi Kevin Magnussen, han lige pludselig, han har sagt, blev Formel 1 kører for McLaren. Så jeg dækkede næsten alle Grand Prix'erne sidste år. Nu skal han så ikke køre i år, som det ser ud lige nu i hvert fald. Men jeg skal alligevel blive ved med at lave Formel 1. Så og der er jeg jo stadigvæk ret grøn og ny, fordi selvom man har været med et år, så er der afsindig meget at lære. Så jeg tror, vi bliver der lige i øjeblikket. Jeg behøver ikke flere nye sportsgrene i år, lad mig sige det sådan. Men jeg har dækket en Wimbledon-turnering. Det var også sket. Jeg holder meget af tennis. Så. Men jeg tror, der er rigeligt at se til med Formel 1 og Champions League. Og nu dem, der vil med dig at se på fjernsyn, vil det sige, at jeg ved jo, Champions League starter jo snart igen, vil det sige, at de næste uge, at de kommer til at se dig i fjernsyn i næste uge? Det gør de, hvis man kigger med på tirsdag. Der sender vi fra Paris. Der er Paris Saint-Germain med Zlatan mod Chelsea, mod Mourinho. Og så dagen efter viser vi Schalke Real Madrid, og jeg er til begge kampe. Ugen efter tager jeg så til Manchester, der har vi City FC Barcelona, stor kamp. Og dagen efter tager jeg ned til London og laver Arsenal Monaco. Så kører det igen. Og vi ønsker dig held og lykke med rejserne, og håber selvfølgelig, at dit yndlingshold vinder nogle af kampene. Og tak, tusind tak for interviewet. Tusind tak til jer. Du har en fornøjelse. Og godt foredrag. Tak skal du have.